Hej, jeg hedder Gunvor Vibe, og jeg er dyrlæge her ved dyrehospitalerne Gråsten og Sønderborg. Vi har døgnvagt, og derfor er vi altid klar til at hjælpe dig og dine dyr. Tak. Altså, er I ude det gode vejr? Med det lyse inden for laserterapi kan vi reducere smerte og betændelse samt fremskynde heling. Gråsten-afdelingen er vores henvisningshospital. Vi modtager henvisninger fra kollegaer i hele landsdelen. I 2012 blev vores hospital ISO-certificeret, og det borger for en høj kvalitet. Vore kirurger udfører de fleste kirurgiske indgreb, der kan blive nødvendige for vores kæledyr. Hygiejne og sikkerhed er i højsædet. Derfor anvendes kun sterilt operationsudstyr, de sikreste narkosemidler og overvågningsudstyr. Vi har et moderne videoskop, hvor vi kan udføre kikkertundersøgelse af næse, svælg, spiserør, mavesæk, tarmkanal samt luftrør og bronkier. Ved kikkertundersøgelser kan patienten undersøges igennem de naturlige åbninger. Vi har et moderne digitalt røntgenapparat, hvor billederne kan ses på computerskærmen efter 15 sekunder. Ultralydsscanning bruges til at diagnosticere sygdomme, der ikke kan afsløres ved andre undersøgelser. Dyrlæge Stig Mejland er med i ECHO-gruppen, der er en gruppe på 9 dyrlæger med speciel interesse for hjertesygdomme, hvor ultralydsscanning er et uovertruffent redskab. Vi glæder os til at betjene dig og dine kæledyr i døgnets 24 timer.